Jeg skal være far! Jeg skal være far alle sammen! Jeg skal være far! Jeg skal være far! Fuck it. Fuck it, dude. Seriøst. Vil I helst have en kold eller en varm æbleskive op i røven, hvis I kunne vælge? En kold eller varm? Ja, en kold eller varm æbleskive. Æbleskive? Det man spiser om vinteren? Æbleskiver? Ja. En varm? Ja. Nå, okay. Det er egentlig på nok. Men jeg tænkte sådan der. Hvorfor ikke en kold? Det er ikke lige så på. Nej, det smager så godt. Nej, I skal den op i røven jo. Hvad? Hvad vil I helst have? En varm eller en kold æbleskive i røven? Op i røven? Nej, jeg kan ikke lide at få ting op i røven. Er du sikker? Ja, jeg har prøvet det. Det er ikke så lækkert. Det sagde min kæreste også, indtil hun kom hjem til mig og prøvede det. Okay. Undskyld, piger? Piger? I snakker dansk, ikke? Kender I stadig at finde nogle grimme piger? Hvorhen? Altså, det skal være det grimmeste i hele byen. Og det skal være så nemme som muligt. Og så opad. Jamen, er det sådan en bar, I kender, eller er det bare fordi, han må væk, eller hvad? Lidt ned, og så til venstre. Ned og til venstre? Ja. Jeg kan ikke huske. Har du været der før? Nej. Nå, du har bare... Nogen, der har været der. Ja, okay, fint nok. Du må have en god aften, ikke? Jeg ved ikke, hvorfor det går den her vej. Ja, jeg vil gerne have den her med... Undskyld. En af mine veninder, hun kom her forbi, og hun købte sådan en extra large pølse, som man kan putte i røven. Og kan jeg ikke også få en af dem? Har I ikke flere? Nå, okay. Fuck. Hej, kan jeg få en kebab med kylling? Undskyld, hvad? Jeg skal da have en kebab med kylling. Siden hvornår kan jeg ikke få kebab med kylling herinde? Hvad? Nej. Jeg er kommet her i 20 år og fået min fucking kebab med kylling. Hvorfor kan jeg ikke gøre det mere? Det er også fucking dårlig stil. Ja. Fuck, man. Har I nogensinde haft chlamydia egentlig? Sorry? Have you ever had chlamydia? No. You want some? No thanks. Are you sure? You're good for that. Okay. You all look great. Thanks. Stop on my saying that. Bye bye. Bye. Kraften med fuld under læb, mand. Fuld under læb. Fuld under læb, mand. Let's go. Jeg er med her, det er næste barm Helsingør 14 33 100 Frederiksværk. Du ved, direkte fra... Kan du lave freestyles? Freestyles? Ja. Det ved jeg ikke. Altså sådan der, kan du rappe om et eller andet improv? Nej, bare sådan der improv, jeg laver sådan et ord. Det kan beatbox. Yikes. Okay, skal vi høre? Du er for syg. Jeg er lige meget. Nej, jeg er dansker. Det tror jeg ikke. Men når han siger det simpelthen... Hvad laver du? Du må godt. Jyder, de er også danskere, ikke? Så. Nå, du er jøde. Nej. Jeg skulle være sikker på, at du ikke var jyde, fordi jeg bryder mig ikke så meget om jyder. Hvorfor? Jeg synes bare, at de snakker lidt irriterende og sådan noget. Hvad, er det her live, eller... Ja, det er live. Hvad er det, der foregår? Okay. Der var lukket. Nej, der...
Jeg tror det var åbent, mand. Fuck, mand. Helt kogt, mand. Ja, kom så, bro. Hopper du i? Jeg løber. Hvorfor? Ja, gør det, bro. Gør det. Piger, jeg er så fucking træt af at være jomfru. Ærligt. Hvad kan jeg gøre helt seriøst? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Min far, han griner af mig hver eneste dag, og altså... Seriøst. Har I ikke nogen tips? Seriøst? Nej, det har vi ikke. Det gør mig ked af det. Det ser også rigtig godt ud. Begge to. Men han får så god aften. Og god appetit, ikke? Men det er bare sådan der, så jeg kan bevise min far, at jeg prøver. Men det mislykkes hver eneste gang. Det giver da god mening, gør det ikke? Så, altså det er bare sådan der, så jeg kan prøve at få ham til at holde kæft. Det giver virkelig dårlig mening. Fuck it, man. Nej. Jeg streamer Twitch. Oh, sorry. Sorry. You speak English? You speak English? I come here. I don't know place. Nyhavn is right down there. Yes, I go to Wheat. Then go down to Nyhavn on the right side and go over the bridge and then you end up in Stænger. Bridge? Stænger? Bridge? Go that way. What bitch? Bridge. When we come up bridge, it's just like keep on going. Yeah. And then go on the shadow side. Oh, Langs the canals. Then I will come up bridge. okay, I try. Bitch. Hello, hello. Yeah, you see, they want to steal. They want to steal. No problem. They want to steal one those gas. That is why. No camera. Yikes, man. Åh, jeg kan ikke komme forbi der. Fuck it, man. Fuck. Er det ikke John? Jeg er sikker på, at du har gået ind i min kammerats... eller du er faren til min kammerat. Ej, hvor sygt. Goddag. Panser, mand. Fucking John. Kan ikke mere. Jeg skal jer ud, drengene. Inden I cringe helt. Vi er her på det sted ved Røde NJ, og vi har det ikke godt, fordi vi spilder vores sted, og vi er her, ja. Vi er sammen på et motherfucking sted. Vi hygger os et sted, og jeg har det godt sådan, som vi skal hen. Vil du være min ven? Der er det, som jeg kommer fra. Vil du fra Brasilien, den som vi skal ryge. Det var sygt nok, bro.